Indsigtsmeditation nummer 1 om at få forbindelse med åndedrættet. I denne meditation vil vi rette opmærksomheden mod vores åndedræt og forbinde os med det. Men først skal du lige finde dig en holdning, hvor du sidder bekvemt. Det er lige meget, om det er på en meditationsbænk, en pude eller en stol. Men det skal være med en kropsholdning, hvor du føler dig sikker, og hvor du kan sidde stille en tid, uden at skulle bevæge dig frem og tilbage. Hvis du mediterer med krydsede ben, skal du passe på, at din bagerste del er højt nok over jorden, så knæene er rettet nedad, så det giver dig en sikrere holdning. Så kan du prøve forskellige sidehøjder af, til du har fundet den, der er bekvem for dig. Når vi bringer kroppen i ro, så hjælper det os til at berolige ånden. Altså find en holdning, der er stabil og bekvem, der tillader dig at holde ryggen oprejst, ikke stiv eller forkrampet, men dog så opret, at du let og frit kan ånde, og energien går let igennem kroppen. Hvis du hænger, er der fare for, at du sover ind og fortaber dig i drømme. Dette er en meget gammel, meget enkel og universel øvelse. I den kristne, hinduistiske, buddhistiske tradition, såvel som hos islams sufier og jøderne, bliver der arbejdet med åndedrættet. Vi begynder altså med, at du har øjnene halvt åbne, halvt lukkede, eller fokuserer skråt frem på gulvet, uden alt for stærk fokusering, i næsens retning ned mod gulvet. Og bring din opmærksomhed hen til her og nu. Find ud af, hvad der er at opdage. Mærk, hvordan din krop føles. Kommer der bestemte følelser eller spændinger, eller er den afspændt? Læg mærke til lydene omkring dig. Agt også på hjertets bevægelser, eller åndedrættets, og de følelser, du mærker der. På dine tanker og dine forventninger. Det er det stof, hvoraf dit liv består. Fornemmelser, følelser, tanker. Og nu, midt i alt dette, så gør dig den kendsgerning bevidst, at du ånder. Eller nøjere sagt, at åndedrættet sker. I denne første meditation vil vi benytte bevægelserne fra åndedrættet til at gøre os bevidste om og øve os i at holde opmærksomheden i nutiden. Så mærk midt i alle de andre ting, hvordan du føler åndedrættet. Og følg åndedrættet fra det kommer ind i din krop, din næse, din mund. Er der en kølighed bag ved struben? En bevægelse i de små hår i næsen. En vuggen i dine brystbevægelser. Din mave, der fyldes, der hæver og sænker sig. Så prøv allerførst bare at følge åndedrættet.
uden at ændre det, uden at forstyrre det. Og følg det hele vejen ind, ned. Og på samme måde følg det på vejen ud. Åndedrættet ånder selv. Det er vores livs ånde. Så under denne 10-15 minutters meditation, mærk da blot hvert åndedræt, der strømmer ind og ud, lige meget hvor det gør sig bemærket, i næsen eller i maven. Og den første øvelse her består simpelthen i at følge dit åndedræt. Hvert lille skridt, så at sige. Og læg mærke til karakteren af dit åndedræt. Er det blidt, stødende, hæftigt, roligt? Og bemærk også, hvor dybt ned det går, eller hvor højt op det kan. Og mens du mærker åndedrættet, forsøg ikke på at kontrollere det, men prøv at lade det finde sin egen rytme, helt som det finder godt. Og bemærk, hvordan dine tanker springer rundt. Så kommer der den tanke, så kommer der den tanke. Og hver gang, så bliver det bevidst, at nu fortaber du dig i tanker. Det kan være erindringer eller planer. Og så prøv at løsgøre dig fra dem. Så snart du bemærker det, og vend tilbage til her og nu. Vend tilbage til opmærksomheden på dit åndedræt. Så hver gang der kommer en tanke, så bare lad den være, uden at engagere dig i den. Bemærk den, og så tilbage til åndedrættet, som du bare følger, mens det strømmer ind og strømmer ud. Hvis det hjælper dig, kan du også stille i tankerne sige ordet ind til dig selv, når du ånder ind. Og ordet ud, når du ånder ud. Men vi kun en lille del af din opmærksomhed til ordet. Måske kun 5%. Og bliv med de resterende 95% ved dit åndedræt. Mærk dette livsåndedræt
som vi alle deler, som holder os i live. Mærk, hvordan det strømmer ind og ud. Og mærk, hvad der gør det blidt, og hvad der gør det hårdt. Mærk åndedrættet, hvor det end gør sig bemærket. Så prøv at gøre dit åndedræt længere og langsommere. Det vil sige, prøv at fylde op, og prøv at fylde op helt ned i maven, og længere ned under navlen. Og træk vejret dybt, langsomt, helt ned. Helt ned i bunden. Og så prøv at tømme dit åndedræt, når du puster ud. Og prøv at få fornemmelsen af, at du puster helt ud i horisonten. Så din udånding er lang. Du kan prøve at tælle til 5 eller 10 på indåndingen, samtidig med at du prøver at gøre den dyb. Og på udåndingen, samtidig med at du forestiller dig, at du ånder langt ud i horisonten. Så prøv at lære det lange åndedræt at kende. Mærk, hvad karakter det har. Giv dig tid til at dvæle og lære det lange åndedræt at kende. Og hver gang du bemærker, at dine tanker springer rundt som en abe, så slip dem og kom tilbage til her og nu. Og så mærk det næste åndedræt. Friskheden. Bevægelsen. Og bliv med din opmærksomhed helt ved åndedrættet. Mærk det omhyggeligt, mens det strømmer gennem din krop. Og prøv på samme måde at lære det korte åndedræt at kende. Så hvor du trækker vejret kort, ikke så dybt, og puster kortere, hurtigere.
Og så bemærk, hvordan de to åndedræt påvirker din krop. Hvad gør det lange åndedræt ved kroppen? Gør det den rolig eller anspændt? Og hvad gør det korte åndedræt? Mærk forskellen, og så prøv at vende tilbage. Det er blot at trække vejret ind og ud. Prøv at blive med din opmærksomhed i hver lille bevægelse i åndedrættet. Og endnu et minut. Prøv i et minut helt at mærke hvert åndedræt. Opmærksomheden på dit åndedræt kan du roligt gentage flere gange om dagen i flere uger, måneder, og bare blive ved denne enkle øvelse. Og så nu ret langsomt din opmærksomhed mod omgivelserne. Bemærk lydene og rummet. Luften på din hud og lyset. Når du er klar, så kom helt tilbage til den ydre verden. Prøv at bære det med ind i din næste aktivitet, hvad du har fundet her. Så undgå at lave cut, og så fare videre. Men bær med dig